This is a wedding. Hvor er jeres honeymoon henne? Jeg tror, det bliver ude omkring Darup, som ligger lige her. Et dejligt område, som ligger lige herude bagved. Lyder det hyggeligt. En lille grøft, hvor vi rigtig kan ligge og hygge os. Ej, tillykke. Tak. Så glædelig en dag i dag, altså. Meget, meget hellig kærlighed. Hellig kærlighed! For at vide, at de to smukke mennesker godt kunne tænke sig at sige et par ord til hinanden. Du er den eneste, jeg nogensinde har kunne elske. Første gang vi mødte hinanden nede i klubben, så tænkte jeg, at der er ingen, der kan tæmme dig. Men så gjorde jeg det alligevel. Første gang vi dyrkede sex sammen, tænkte jeg, der er ingen, der kan tilfredsstille dig. Så gjorde jeg det alligevel. Hvis der er nogen til stede, som har noget indvig. Mikkel Martins, vil du have Fernando Papi Mendoza til nægtemand? Ja! Tilsvarer dig, Fernando Papi Mendoza. Fra Chile. Kunne de tænke dem Mikkel Martins til at blive din ægte hustru? Ja! Ja! Jeg erklærer hermed for ægte folk at være. Bruden er bare med. Det er alle sammen med. Det handler om at overleve. Vand, ret, lod, ret, vand.